Den historie, jeg fortælle, foregår for en del år siden. Der var en meget rig mand. Folk i sogn sagde, at han ikke var kommet ærligt til sine penge. Og endnu værre, det var, at han var et meget ondt menneske. Han har faktisk aldrig gjort noget som helst godt. Og jeg ved ikke, om det her det så var en straf, men i hvert fald, så gik han hen og døde. Det er måske ikke pænt, det jeg siger nu, men jeg vil ikke sige, at hun sørgede helt vildt og inderligt. Et eller andet sted var der nok også en lettelse. Men hun havde alligevel et problem, fordi hun kunne godt forestille sig, at hele sognen ville komme i kirken til begravelsen. Fordi han var jo en stor mand, og en stor mand udløser jo et gravøl. Så det havde hun regnet ud. Men så hun tænkte lidt videre, at hvad med præstens tale? Lige talen der. Det var da ikke sikkert, at han ville gøre den særlig køn. Og det ville hun faktisk være rigtig ked af, for det var ligesom hende, der skulle leve videre. Og hun havde i hvert fald ikke gjort noget forkert. Så hun satte sig ned, tog hovedet i hænderne og tænkte og tænkte. Tænkte over, hvad hun skulle gøre. Hun var egentlig ikke så god til at få gode tanker. Så hun sad rigtig lang tid. Men så lige pludselig fik hun alligevel en idé. Næste dag tog hun sit pæne tøj på, selvom det ikke var søndag, det var onsdag. Hun går hen til præsten og banker på, og præsten kondolerer selvfølgelig, som man nu gør. Men hvad er dit ærende, spørger han. Og så tænker hun, jeg siger det uden omsvøb. Ja, nu fik han jo fred. Men jeg vil så gerne have, at du laver en meget, meget smuk ligtale til ham. Det vil bare være så dejligt. Ej, det kan jeg godt nok ikke, sagde præsten. Han plejede ikke sådan, han plejede egentlig at være lartsik, men lige i det her tilfælde, det kunne han ikke. Han får hele sovende på nakken, hvis han begyndte at sige noget som helst pænt om sådan en ond mand. Det havde enken forudset, at det ville han ikke. Men så havde hun en trumf i baghånden. Prøv lige at kigge ud på gårdspladsen. Jeg har en lille ting med til dig. Ja, vi kan kalde det for en sjælegave fra min afdøde mand. Så blev han lidt nysgerrig, stak i træskoene og ud på gårdspladsen. Og der stod en rigtig fedestud. Rigtig, rigtig fedestud. Det var snart jul og slagtetid, og det var den der bestemt klar til. Præsten kunne ikke skjule, han var lidt interesseret. Men ingen skyndte sig at tilføje, så forventer jeg, at du holder en smuk, smuk ligtale for min mand. Nu var det ikke sådan, at præsten sagde, ja, selvfølgelig skal jeg nok gøre det. Han kiggede sådan lidt op i himlen og gik lidt afsides. Han havde brug for lige at vende på ord med vor herre. Og det, han så siger til vor herre, det er, at jeg er bange for, at jeg egentlig har... Måske har jeg syndet, fordi jeg troede, det var sådan en dårlig mand, der nu er død. Men jeg tror slet ikke på alt det, folk går og siger. Han har jo simpelthen, for det første, han giver mig sådan en sjælegave. Jeg tænker nok, han har sagt til konen, hvis jeg skal gå bort før dig, så vil du så sørge for, at præsten får den her fedestud. Det tror jeg helt sikkert, og det er i hvert fald næste kærlighed, hvis det er noget. Og jeg tænker også på, den der fedestud, den er jo ikke blevet så fed af ingenting. Hvem har fedet den op? Det har han. Hvem har kostet mad til den, fod og så videre? Hvem har reddet den til? Hvem har måske også kløet den lidt bag øret? Jo, han var nu nok alligevel en god mand. Det ved folk bare ikke. De er jo så enfoldige. Så han vender sig mod enken og siger, ja tak, jeg tager imod med glæde. Og der skal nok blive en smuk ligprædiken. Enken er jo rigtig glad og går hjem og går i gang med at bage og brase og gøre ved, fordi der skal jo være noget gravøl bagefter. Den næste dag er begravelsen. Kirken er fuld, som forventet. Bagefter ude på kirkegården er graven
kastet, gjort klar til kisten, og jorden skal på træskefulde jord. Men nu er det jo så sådan, at inden det skal ske, så er det så det, at man siger jo, at når det regner på præsten, så drøber det på dejen. Præsten havde selvfølgelig også en dejen. Der var ikke drøbet ret meget på ham. Han havde jo hørt om den der fedestude. Men det eneste, han får ved sådan en begravelse, det er, at han får 24 skillinger. Og det får han, hvad enten det er en rig eller en fattig mand. Det ville han selvfølgelig få, men han synes ikke, det var rimeligt, når præsten skulle have alt det gode kød. Så han udtænker lige en eller anden plan. Og det ser ud til, at det lykkes. Fordi præsten står så klar der med den lille ske der med lidt jord på. Og vil først lave jordpåkaldelsen og bagefter den smukke tale. Og så kommer dejen ilende hen til ham og visker ham i øret. Studen er død. Til helvede med det, siger præsten. Og det er slet ikke hans stil at bruge sådan nogle ord. Det er det ikke. Men altså, han var så rystet. Virkelig så rystet. Han rystede så meget på hænderne, at den første skefuld jord, den automatisk ramte ned på kistelåget. Ja. Og så kommer dejen igen og visker. Hvad skal jeg gøre ved ham? Ned i jorden med ham, siger præsten. Og så er man måske allerede regnet ud, så det næste jord, det vælter os automatisk derned, fordi han ryster sådan på hænderne. Han er så ophidset. Så kommer dejen igen og siger, eller visker til ham, er der ikke noget? Er der ikke noget, jeg skal gøre klar ved den stud før? Skal jeg flå den eller noget? Nej, bare i jorden med hud og hår, siger præsten. Den der smukke ligprædiken, der så skulle efterfølges, den blev aldrig til noget. Men senere på eftermiddagen var der jo gravøl, og der var fulde huse, skal jeg love for. Dejen var altid per automatik med til det. Også den dag deltog han. Den næste morgen kunne dejen ikke så godt komme op af sengen. Det kunne han egentlig godt, men han havde sådan en hovedpine. Så han blev liggende lidt i sengen. Ellers var han egentlig i godt humør, det var slet ikke det. Altså, men hovedpinen var der. Hen under aften listede han ud i stallen. Og der stod fedestuden. Jeg opholdt mig i Rom på det tidspunkt. Jeg havde sådan en sommerferiejob hos en cykelhandler i Via della Scrofa. Cykelhandleren, han levede vel egentlig mest af at lappe cykler. Jeg skulle skaffe kunderne. Jeg var umådelig glad for, at jeg ikke var ansat hos en bedemand. Vi var flere om det faktisk, vi havde fri en gang imellem. Og det var torsdag, vi havde fri. Og så gik vi om. Først ned ad Via della Scrofa, og så gik vi til venstre ind ad Via Giustiniani. Og så pludselig så var vi på den lille Piazza della Rotonda, inde foran Pantheon. Hvis I husker, så ligger der over på, når man står med ryggen til Pantheon, så ligger der over på højre side. Nu om dagen er det blevet til en fortovsrestaurant, og det er aldrig til at komme ind der, for der er altid fyldt. Men dengang, i 1966, der var det en lokal bar, der var ikke nær så mange turister osv. Og der hang vi ud, os så nogenlunde jævnaldrende knægte. Og det var ret fint, vi kunne gå derind og se fodbold. Og det gjorde vi også den 23. juli. Der spillede nemlig Nordkorea mod Portugal. Og hvis der var nogen, vi var onde på,
Så var det Nordkorea. De havde i gruppekampen sørget for, at italienerne blev slået ud. De vandt helt overraskende 1-0, og italienerne måtte rejse hjem fra England og blev mødt af æg og tomater, og jeg ved ikke hvad, da de landede i Torino. Det var ikke rart at være på landsholdet dengang, men det var jo så italienere, der var det. Derfor, da vi stod der og skulle se den der kvartfinale mellem Nordkorea og Portugal, så holdt vi med Portugal. Nu skulle de få de skide kommunister. Det var de allerede dengang, eller jeg ved ikke, hvor meget kommunister de i grunden var. Men farfaren til ham der, Kim Il-jung-dong, eller hvad det nu er, han hedder, han var meget kommunist i hvert fald. De skulle have. På Anfield Road i Liverpool skulle de spille mod Portugal i løbet af de første 20 minutter. Der var Nordkorea foran 3-0 på mål af først Sin Park, så Wong Lee og til sidst Kong Yang. Vi var lamslået. Alle til håbe. Jeg stod nede ved siden af, I ved, inde på en italiensk bar, der er det sådan, man har disken, hvor man kan få kaffe og hvad der nu hører til. Og så er der over i hjørnet, der er kassen, og der går man over og køber det, man skal have, og så går den tilbage til disken for at få udleveret. Og der sad en, som Niels Hausgaard vil sige, en sød og naturlig ung pige hele vejen ned foran. Hun hed i øvrigt Lucia, og der sad hun, og jeg stod ved skranken dernede ved kassen. Og ja, ved det første nordkoreanske mål, der kom sådan til at røre hendes arm, som ikke flyttede sig. Ved det andet, der rørte så endnu mere. Og ved det tredje, der var det så hende, der rørte. Fodbold er jo heller ikke så interessant, at det gør noget, men det blev det. Det blev det, fordi pludselig så trådte Portugals sorte diamant Eusebio i karakter. I ved, det var ham, der kom fra Angola, det var der, hvor han var sort. Han var det, vi i gamle dage sagde, var mere. Det er de ikke længere, jeg ved ikke, hvad de er nu. Men han trådte i karakter i løbet af 28 minutter, så havde han ikke bare udlignet ene mand stort set. Han havde oven i købet, da vi nåede frem til det 57. minut, da han bragte Portugal foran med 4-3. Det var fuldstændig vildt. Nu rørte vi ikke bare hinanden sådan tilfældigt, nu holdt vi faktisk i hånd. Og vi lavede en aftale til, at nu når hun på tirsdag havde sin ugentlige fridag, så kunne vi jo mødes op ved løverne op midt på Piazza del Popolo og lave et eller andet sammen måske. Der var ikke nogen af os, der lagde mærke til, at H.C. Augusto faktisk scorede til 5-3, inden kampen var over. Det var også lige meget. Vi havde jo vundet, og de skide nordkoreanere. Vi mødtes ved løveren deroppe på Piazza del Popolo. Jeg var der i god tid. Ja, altid i god tid. Det var jeg dengang i hvert fald. Jeg havde taget mit pæneste tøj på. Det var meget let, fordi jeg havde ikke ret meget tøj. Men jeg havde en gammel cotton coat, som jeg tog over. Så kunne man ikke se, at det sådan set var mit arbejdstøj, eller hvad man nu skal kalde det, jeg havde på. Jeg slog den sådan lidt op nakken, og så det, synes jeg, ret sejt ud. Og der stod jeg så ved løverne og ventede, og kiggede ned ad korsummen, kiggede om mod porten deromme, og så kom hun. I guder, hun kom. Nej, mand. Høje hæle. En turkis
spacerdragt. Ja, pigerne har alle sammen prøvet. I ved godt, hvordan det er at gå i sådan. Og det kom hun så på høje hæle, nede fra Korsund op mod løverne. Jeg var en af dem. Og hun havde hat på. En rund hat. Jeg ved ikke, hvad de hedder sådan nu. Den matchede var også turkis. Jeg kunne godt se, det her, det kan måske ikke helt leve op til, og jeg stod der med 5.000 lire på lommen. Det var sådan i omegnen af 25 kroner i datidens mønt. Hold da op. Hun kom og sagde hej, og jeg sagde hej, og nå, hvad skal vi så? Skulle vi gå i biografen? Nej, biografen, det er jo sådan dejligt vejr, altså. Det er jo, og så simpelthen der inde i mørket, og sådan, og så, nej, det var ikke lige mig. Jamen, hvad så med går i via Veneto? Der ligger sådan nogle små dansesteder. Det kunne man jo også. Og det, ja, nu er det, jeg danser altså ikke så godt, og jeg har også ondt i mit knæ, for jeg har faktisk gået en del i det sidste. Så det synes jeg heller ikke. Problemet var jo selvfølgelig, de her 5.000 lire, de skulle jo gerne række til et eller andet. Jeg vidste godt, det var mig, der skulle give, selvom at rigdom er noget meget relativt. Men hvad med at gå i zoologisk have? Vi kunne spacere op igennem Villa Borghese, og så op til zoologisk have. Og jeg elsker dyr. Jeg kan så godt lide at se på dyr. Der er mange dyr at se der, og det var hun nu ikke så meget for. Men jeg fik hende nu alligevel overtalt. Så hun fik min arm, og vi spacerede ud af Piazza del Popolo op igen Villa Borghese. Der lå kærestepar der rundt omkring i skyggen, og der var nogen, der sad og læste, og der skete mange sjove ting. Og endelig nåede frem til zoologisk have, og jeg kunne trække mine 5.000 lire op. Det slog sagtens til 2 billetter, og en af de der poser, man kan købe til at fodre dyr med. Med peanuts og sådan noget. 5.000 alt i alt. Det slog til og gik til. Jeg gik. Hun gik ind. Og det første, vi så, det var elefanten. Elefanter, det er jo noget helt specielt. For det første, så er de altid meget store, undtagen de små. Men den her, den var kolossalt stor. Og den stod der i sin elefantgrotte, og den var lænket på den ene fod, og også på en bagben, så den stod sådan og motionerede frem og tilbage. Og det havde den gjort i nogle år, og det gør den formentlig stadigvæk. Ej, jeg synes, det er flot med sådan en dyr. Jeg tog nogle af peanuts op af posen, rakte, og elefantens snabel kom, og let og elegant tog den, spist dem, og jeg gav den igen. Og Lucia, skal du ikke prøve? Ej, uha. Jo, du skal, det er sjovt. Og jamen, så okay. Og hun fik så et par peanuts og rakte dem helt over til elefantens snabben. Og hendes hånd var simpelthen fedtet af elefantsnot. Men det gjorde jeg ikke noget, for jeg stod der lige ved siden af en gammel cotton coat. Mamma mia, det er meget svært at tørre af den slags. Nå, men det var da heldigvis en gammel cotton coat, og hun fik ikke noget. Jo, hun fik på fingrene, men hun fik ikke noget på den tyrkis. Så da vi var færdige med det, så gik vi lidt videre. Og der var nogen, der råbte, de fodrer løverne nu. De fodrer løverne. Nej, det skal vi se. Vi begyndte at løbe og løbe og løbe. Og hende der i spacerdragten og på de høje hælde sko, og så pludselig så knækker den ene helt. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer, hvor svært det er i sådan en stram spacerdragt, og så komme fremad. Og
hun kiggede sådan lidt over til løverne. De er jo ellers meget interessante. De står i sådan en stort bur, og de går i sådan en ottaler hele vejen rundt. Og de havde nu åbenbart et, da vi nåede frem. Så de gik bare i ottaler. Det er fantastisk, at dyr kan finde ud af det. Ottaler. Det havde måske været mere fantastisk, hvis det havde været et syvtal. Men ja. Det synes hun ikke. De lugter, sagde hun. Og sådan nogen jo, det er jo en del af deres tilværelse at gå rundt og lukke. Det kunne hun ikke lide. Og med den sko der, hun ville hjem. Jamen, okay. Hun var det, vi senere kaldte mellemfornøjet. Vi kom så heldigvis forbi abeburet på vores vej ud. Dem skal vi lige se, fordi aber, det er jo helt specielt. De er så menneskelige. Det er jo bavianerne, der var derinde. Der var en stor hanbavian. Og jeg siger, den røv, den lignede jo 4 kilo tomater. Hun stillede sig op af vægen bagerst i tilskuerafsnittet og var ikke engang mellemfornøjet. Foran abegrotten, der stod der 2 soldater, cirka på vores egen alder. Og de stod ind til bavianerne, som bare sad lige så stille på deres tomater og kiggede. Og de blev ved, de der 2 soldater. Og de lavede ansigter, og de var faktisk meget mere bavianer end bavianerne. Så lige pludselig, så tog den største af bavianerne en håndfuld, undskyld udtrykket Niels, lort. Og det kom susende lige mod de der 2 soldater. Men soldater, de er åbenbart hurtige, så de dukkede sig. Jeg var heldigvis lidt ude af sigtelinjen, så det susede lige forbi, og snittede den tyrkis hat og splattede ind på bagvægen. Og jeg ved helt præcis, hvordan det så ud på bagsiden af hende. For det næste, jeg så, det var, at hun løb alt, hvad hun kunne mod udgangen. Og der var hendes dragt ikke tyrkis længere bagpå i hvert fald. Det var den ikke. Jeg besluttede mig til at sige mit job op og ikke komme på baren deroppe ved Pantheon mere. Finalen, England-Tyskland, den berømmelige finale, den så jeg på en bar oppe i Firenze. Jeg stod helt tilfældigt ved siden af en engelsk pige, så vi holdt med englænderne, og vi var ikke i tvivl om. Og jamen, vi stod da forholdsvis tæt sammen. Men nu er det ved det. I Firenze er der ikke nogen zoologisk have. Jeg havde ikke gjort andet end at bestille en mand til at komme og beskære æbletræet. Træet var over 50 år gammelt og voksede i alle mulige retninger. De mindste af grenene var helt grønne af alger og fuldstændig forkrøblede. Træet bar masser af frugt, men æblerne var små og syrlige, og der var alt for mange af dem. Det er et stort arbejde sådan at gå og samle nedfaldsfrugt op. Og hver morgen i august lå der 100 nye æbler. De lå på plænen, og de lå på fortorvet og i naboens indkørsel. Så gik jeg rundt med min spand og samlede nedfaldsfrugt op flere gange i løbet af dagen. Jeg smed dem på kompost, men det vidste ikke så godt, fordi det kan tiltrække rotter. Aftalen var, at han skulle komme klokken 11. Klokken 10:30 ser jeg, at der sidder en mand ude på græsplænen. Han sidder foran æbletræet og med ryggen til. Hans skuldre ryster.
som om han græd. Jeg står inde i stuen og kan ikke få øjnene fra ham. Jeg tænker på, om det er den mand, jeg har bestilt, eller en anden. Hans jakke ligger smidt ved siden af ham på græsset. Han trækker den til sig. Og så får jeg øje på saven, der ligger i græsset. Ergo, er det den mand? Solen reflekterer i savklingen. I jakkelommen, der har han et lommetørklæde. Han pudser næse og virrer med hovedet. Så han græd, faktisk. Ja, jeg undrer mig jo over, hvorfor han sidder ude i min have og græder. Før tid og uden at præsentere sig. Jeg har ikke noget at skifte tøj, og sådan som jeg ser ud, så kan jeg ikke vise mig for ham. Mine bukser kan ikke knappes. De står åbne i taljen, og jeg har ikke nogen BH på. Jeg står og kigger ud på ham, og håret er kort og lyst. Han spytter i græsset, og så begynder han at klæde sig af. Han trækker sin t-shirt op over hovedet og tørrer sig ansigtet med den og smider den fra sig. Den lander oven på saven. Og så sparker han sine sportssko af. De er brune og sorte og temmelig udtrådte. Det lykkedes ham at krænge shortsene ned over benene og få dem af uden at rejse sig. Og selvom vi er i oktober måned, så nærmer temperaturen sig 20 grader. Himlen er blå, og han er altså shorts på. Eller havde. Nu har han ikke noget på. Heller ingen underbukser. Ja. Han rækker ud efter saven. Sidder lidt med den i hånden. Kigger op på træet. Så rejser han sig. Og begynder at beskære det. Han bruger ikke nogen stige for at komme op i træet. Han klatrer derop, sætter sig over skrævs på grenen og giver sig til at save. Store grenstykker, hule og rådne drætter ned på græsplænen og på fortorvet og i naboens indkørsel. Han arbejder med utrolig hastighed og med stor dygtighed. Det er meget imponerende. Og alligevel så må jeg sige, at jeg er en smule stødt over hans indrådighed. Altså, det er jo faktisk mit træ og min have. Han kan jo ikke vide, om det var sådan, jeg havde tænkt mig, at jeg ville have mit træ beskåret, eller om jeg ville have noget helt andet end det system, han tydeligvis går frem efter, fordi han har et system. Han tynder ud i grenene med en symmetri, som jeg ikke kan gennemskue. Ja, det går smadret hurtigt, og træet antager en ny form. Sådan lidt kuppelagtigt bliver det. Og her står jeg med opknappede bukser og ingen BH. Jamen, ligner det? Jeg kunne ikke engang gå ud og spørge, hvor han har lært sin teknik. Ja, det hører ingen steder hjemme. Der sidder han op i træet med sin næsten usynlige klinge, så hurtigt saver han. Ja, og så er han ovenikøbet afklædt. Og han har grædt. Vi kunne ikke være mere ulige hinanden. Han saver og saver. Yes, og det var en lille novelle af Helle, som hedder Sit eget system.